Yes! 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 Eller giv mig en minut, så vil jeg lige lave noget sustag, når vi skal skrive ud. Okay, jeg siger, at ikke vil lade være så kommer glas dernede, ikke? Så det er der ude. Okay, spag! Og når som I er skåret fire, så er det for en pølse. Men I kan med i pille, bliver for en anden pølse. Vi ser alligevel ikke hinanden længere i skolen, så det er jo fucking lige meget. Se det, se det. Kom i gang, smukke. 1, 2, 3, 4. Se, hvor går jeg over. Se. Hvad er det? Hvad er det, som er vant til skyldumod? Hvad er det, som er vant Ej, det er fucking helt op nu! Det er for god! Okay! Jeg synger! Det smager jo sjovt! Jeg smager mig lige i hovedet! Fedt, skid! Åh, det gælder! Fuck, det er dårlige reflekser, hva'? Jeg laver svile af! Men jeg synger skål på det første! Okay, jeg kan invitere nogle venner med, så jeg skal spille nogle. Slå brav, mand. Nogle rubis. En højst, altså. Det er sådan en højst, det er. Man skal bruge et smidt op. Fuck, fuck. Det vil jeg komme ud til alle de rige. Vi er mere rige på det. Det bliver sådan en øjeblikklasse. Alle for drenge, eller? Du sagde kongen. Du sagde kongen.
Jeg vil sige, at, at stort set alle fra BFG havde forældre, hvis var i de borgerlæsen. Hvad? Det er for at blive i Nordsjælland. Ja, det er særligt travlt, hvorfor er det. Ja, men HHX er jo det samme. Er det det? HHX, der går i det der fucking beef. Ja, ja. Det er ikke bare, at det er en gang. Nå, nej, vi skal slutte nu. Ja. Spag! Lotion, spag! Lotion, spag! Lad os skrive ud, bare du tager dig ned i. Skattekampen, der er bare spurgt ud, hvor fuck er din ude? Okay, drengen, det er bare spag, du skal spag! Spag! Er du okay? Er du klar? Spag! Lotion, spag! Lotion, spag! Lotion, spag! Spag! Woo!